tænkt godt, det her. Det er der gamle møller. Og nitriters møller. Det der, det er dølet. Det er sådan der sporkassen. Nå. Det var dølet overholdt der bøde, det der. Ja. Men det er så småt. Det er så småt i. Hvornår regner du med, at det er fra? Det tog hen i et år. Ja. Det er noget spændende jo, det der. Ja. Nej, det er snakket om det fra 1914. Ja. Det der. Ja. Men det her, altså fra... Det er fra Dalen. Ja. Op mod by. Ja. Og Borholz. Ja, det er Borholz. Helt til venstre. Ja. Det er en gammel træ, hvor med løs i. Hva? Du kan se det løs. Og Mia er så på... Ja, det er en nitriters møl. Niels Rigshags mølle lidt til højre. Ja. Ja. Det er løs. Det kan tage i 35. Det kan du få, man kan. Så det ved jeg, der er mere 35 før. Antageligt fra 35. Ja, Så er der løs i. Ja. 37, det ved jeg der omkring. Ja. Ja, der er også en færdig. Og der er bymøllen i midten. Ja, det er bymøllen i midten. Hvem er i den? Det gjorde kriminelt P. Sørensen. Ja. Ja. Hvor der? Ja. Jeg synes nok, det er... Ja, det er småt, men, Småt, ja. men vi har det hele. Vi har kirken Ja, helt i baggrunden der. ja. Ja. Og der er heste. Ja. Men så er det gamle om det der. Ja. Det nu, når det er det, som det gælder med. Det var ikke her. Det har vi ikke. Nå, men hvem det er, det siger her, de skal være en afhøre. Hvem en dame er med, det er. Hvem står i døren? Ja, det er det der, det kan han ikke afhøre. Nej. Det kan han ikke afhøre. De vil ikke hjemme en damer. Det ser ud til. Ja, det kan godt se ud til. Vi har jo, jeg kan se, Levin. Han bøger jo. Apoteker Levin. Han bøger jo. Nå. Ja. Og den har vi så der til Levin. Ja. En stok Ja. derefter, ja. Ja. Nå. Han gør det her. Og vi vil også have kyle, men vi er ikke kylestik. Det tror jeg. Og så har vi sådan lige ham, der var her før Frøken Morgenrup. Og var han jo Rabeck. Rabeck. Ja, Jo. Ja, Rabeck Christensen. ja, Og så får den måned op. ja. Ja. Og du kan heller ikke sige noget om årstallet. Nej. Cirka, nej. Men det er... Det kan altid nogle dage, der kan. Ja, det er muligt. Ja. Men Så sådan får jeg jo sit ud på første. ja, Sådan. ja, Det gør de det er godt. Laver. Ja. Ja. Jo, det lå en først se, Tak skal du. Det skal en just se, hvad. Det er her. Men det der, Ja. Der er mere om apoteket, det har vi. Men der er sikkert nogle andre, der kan sige noget om det. Det ligger lige til side. ja, det er meget ting. Men så det her, Ja, det er huset her ved Saltum Kirke. Ja. Vi er lidt i tvivl om. ja, nej, det er krashuset, som vi kalder
Javel. Kratsnæs, men afventen, altså ham, der er før, der havde jo løven nu. Ja, det. Ja, det er kratkrat. Som vi siger. Ja. Han siger nok, det er i Vestergade. Javel, ja. Det er Kristen Christensen. Det er Christian Christensen. Det kan gå an på katkristen. Nej. Nej, altså, vi kaldte det krathugst, Ja, nå. og der var en sne. Vi så også kratsnæs. Det blev Ja. så blev det kratsnæs. Ja. Ja. Og så satte de kigge. Så har vi billedet med Ja, nogle. det er skam altså Nordshus. Ja. Altså som det var oprindeligt. Ja. Kan du huske Nordsjælland? Nej, Nej, her var det en. Marie Jensens far. Nå. Ja. Det er han, det som han... Ja. Ja, det er jo sådan noget Majs Ja, Jensen. Mars Jacobsen. Majs Jo. Jensen, ja. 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 Og så. Og det var her i Nordsjælland. Fordi jeg boede i Nordhus. Ja. Jo. Aha. Men så boede Karen Holmød der i, og nu boede Jens Larsen, men de bitte hus, de er jo de er jo lavet fuldstændig om. Ja. Det er et meget fint billede. Det Det er er da- det, 14. Og så går den der nogle år tilbage. Det er nok fra omkring 1910, måske. Ja, det kan Det er gammelt hit. Ja. Så er der noget med omkørselsvejen, den er jo flyttet. Ja, det er han jo også på det Den øverste. gik jo på vestside og Dinghøv, nu går den jo på østside. Ja. Nu går den jo lige ud. Mhm. Altså, det, Ja. der er jo flyttet. Ja. Og der er jo lavet nyt kærgård nu i det som hus det der. Det var svært, Og- det er på vej. Ja. Ja, når det er. Ja. Og det er også skole og det hele, det blev herovre. Ja. Nå, er den i. Det er det, Dr. Bjernes baghus. Det er også, ja. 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 Men det er et par meget fine billeder af dem der. Ja. Og de er så skarpe og så. Ja. Dem vil vi have op i stor størrelse. Ja. Ja, men det er Det- også noget, det kan bruges. Ja. Så er det her billede. Ja, det var... Det var min bror, som det var vi to. Nå. Og det er Axel. ja. Her i skole. Ja. Og det er nok godt nok, at man så var her. Ja. Vi vil eksperimentere med at tage nogle partier her på byer. Ja. Så har vi selv lavet et forstørrelsesapparat. Aha. Og så har vi jo prøvet at lave nogle projektkort. Ja. Men de er jo knap så gode, som de skulle være. Det her, det er jo nørregade. Ja. Og Men lige uden for det er så gamle, Nej. det er jo stadigvæk Skummer Mølleshus. ja. Men så kommer vi derover igen, det er kommunekontoret. Det er faktisk møde. Ja. Det er før en kommunekontors tid. Nå. Det er Ja. det, som kommunekontoret, det er den bygning, der ligger der Ja. som kommunekontoret. Så er der i hvert fald før 40'erne, 1940. Ja, Det må være. ja. Så kommer Kredskæbsen, det der, Ja. og det er centralen. Ja. Så kan du faktisk ikke sætte sig Nej, nej. men det er stort der, og vi Nej. kan det kan jeg få nok af hun vidste, men det er så Mathilde Larsens her Ja. i Bagstrup. Ja. Og jeg kan sige, det vandringsstiger er kommet derover. Er det ligesom der er skuer der, eller hvad? Men vi er nok ved Bøge, altså vandringshus, som vi siger nu. Det var Ja, jo, der var jo en naturhal, der hed Christensen. Karl Christensen. Nå. Og han havde også meget turforretning dernede. Ja. Og så Bøge her herovre. Ja, vel. Det er nok lige før, de er nok de er nok ved Bøge der. Ja. Mhm. Så det er egentlig også et gammelt stykke. Ja, det er. Det er vældig godt, for det, vi har andet nogen af den slag. Man er jo en. Nej. Men har du ikke flere billeder, I har taget? Jo, men det bliver nok gå med derovre. Ja. Ja. Men han skal lige prøve at... Ja, vil du det? Næste år, når du bor. Ja, vil du det? Ja. For... Altså, vi vil gerne låne dem, og så Ja. få tage aftryk af dem. Ja.
For det er jo vældig godt sådan noget, altså amatør fotografi. Det stod for, at det var der, vi lavede det, hvor jeg har I Nielsen med en. Ja. Det er stort, Ja. prøv det der. Ja. Kan du godt nå det her? Nej, det skal vi lige høre. Ja. Hvad? Hvad siger Ja, du? det er jo mange gammel mager. Ja. Det er en, der hedder Anton Johansen. Fra venstre der. Ja, Først fra venstre, ja. ja. Det er jo en snedkermester, vi har herovre. Nå. Ja. Ja. Det er en snedkermester. Og så? Så kom der gamle Teglberg Christensen. Ja, det er virkelig. Ja. Nå. Og så? Så er en af hans drenge der. Men hvem om det er? Det kan han ikke. Nej, det er der også. Det kan han ikke afgøre. Men for, Så er der mere sammen, kan han ikke afgøre. den næste? Nå. Nej, det kan han ikke afgøre. Nej, Det nej. afgør nogen før. Og kommer det hen til ham, det var Bereis Nive Nords. Det er en tredje fra højre. Ja, B.A. kaldte han det. jeg har lidt Anders Andersen. Det skal jo være. Ja. Jeppe Andersen. Ja. Ja. Mhm. Jeg lå i det bitte hus, de hus der er stadigvæk. Nå, helt mod vest. Ja. Det er vel. Det var altså det. Ja. Ja. Hvad for noget siger du? Kun irriterer, men... Nå. Men det er altså bedre, som Ja. du siger. Og ham tjævede der. Der står der. Mhm. Persson. Ja, det er det også. Ja, Ja. det type. Ja. Og så yderst til højre. Han tager afgøre. Nå. Så er den, der ser ni. Ja. Dem kan vi tage af dem. Dem. Ja, altså det er min onkel, der ser det. Nå. Altså, det er Niels Nørgaard fra Vester Hjermsler. Altså yderst til højre. Ja, Ja. det er min onkel. Han bor lige i Nordshus, også i sin tid. Nå. Det er et navn af. Jo. Og så kommer Krem Holm, altså Frederiksen Holm Jensen, har jo løven endnu. Ja. Nå. Han der bor her i Ja. Østegården, og vi synes sådan, at man var en lille tid til uge. Nej. Så er jeg ikke Niels Andresen der. Ja. Det var Petres Niels, ja. Men det er der som lille Nielsen hun bor. Nå. Det bor hans mor. Jo. Men jeg synes ikke, for mig kan jeg så se ud på. Og vil med ham, det er Maja Johansens far, Møller. Ja, det. Ja, Ja. Mhm. det er jo Albert Christensens søn. Det er hans søn. Nå. Det er vel. Søn af Teglberg Christensen. Ja. Siger du, at han er en bror til Maja Jokumsen? Nej, det er ikke helt far. Ja, vel? Hvad hed han? Det er Møller Christensen. Møller Christensen, ja. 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 Jeg kan se, at lige her nu. Jeg har mest, det kan jeg mest. Nej, men det kan være. Ja, for det er da vældig tydeligt, og det er vældig godt. Ja, vi har nemlig fået min onkel. Nå. Ja. Han bor i Hjermsel, der var til Hjermsel i går. Ja. Og han arbejdede herovre. Ja. Og så var det hjem, der kom sådan dampen af vejen, der jeg det på her. Ja. Og så lagde jeg det hjem. Ja. Lidt hjem. Mhm. Ja. Det er sådan set på det. Ja. Og vi har fået destrueret noget. Nej. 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 Men det synes jeg, der var allerede var fint, det her. Jamen, kan I bruge nogle ord? Ja, det men nu har jeg skrevet dit navn her bagpå. Jo. Og
så vil vi da i hvert fald gerne låne dem. Ja, men det er mig også. Hvornår du får dem tilbage, Ja, det er akkurat lige godt. Ja. Det er ikke nogen misort. Nej. Det er daglig brug. For, Når for så, I er færdige med dem. ja, for vi vil have en fotografi af, så at vi kan, så vi har dem Ja. i byen her. Ja. Blev vi helt færdige med det der? Det var skrevet Nielsen der. Det var det første. Og så kommer mejeriet Ja. med skorstenen, og så Ja. har vi aksemøllen i baggrunden. Ja. Og det der, det er, Ja, det er der meget hust. Ja. Mejeri. Ikke ishus eller sådan noget. ja vel ja. Og hvad så? Det der? Ja, det må være umart. Ja, det er også, ja. Umiddelbart. Ja. Og så kommer, Og så kommer buksens barhus. ja. Pakrum. Det var sådan et bitte hus der. Det kan ikke læse noget om. Nej, Det Ja. er bitte hus, det kan ikke læse. det er nok hørt til Brugsen også. Ja, det var sikkert. Ja. Og så sygehuset Ja. med epidemibygningen. Ja. Ja. Men det er også vældig fint. Vi har et sydfra, godt nok. Jo. Men det tager længere. Det her, det er sådan en sydøstlig retning. Ja. Fra sydøstlig retning ind mod byen. Ja, det er nok nogle nærmere ved. Ja, ikke? Nej, det er det. Nej, det er det egentlig. Nej. Ikke helt i sig også. Er ikke det samme? Jo, men det er altså taget helt fra syd. Det her, det er Vi er fra... sydøstlig. Ja. Ja, sydøst, ja. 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 Men det synes jeg sandelig var fint, hvis vi måtte låne dem her. Ja, det må jeg nok. Og der var altså 4, 5, 6. Ja. Det her, det har vi, det er altså enestående, synes Ja, jeg. men det er også. Det er nok. Og de her, dem er vi altså meget interesseret i. Jo. Ja, det Hvis der er Nielsen Det er med eneret. Ja. Nå, Det skal ind på, det skal ind til... Nej. Nej. er det i et akselhatog? Ja, Men Christian har været med også. Nej, jeg har fået 4 Nå. meget over. Ja. Hvorfor stod det til at have eneret? Ja, ja. Det er simpelthen på dag ud, altså, vi har ikke noget at lave, da det sommer. Nå. Og så spiller man givet med at lave billeder op, så vi kan have sendt en skældning på det der. Ja, Det er ja. meningen med. Ja, Og så har du dem lige til en beretning. ja. Men altså, det var ikke så godt med det forstørrelsesapparat. Det er jo en 6-9 film. Altså, der Ja. står op der. Ja, Det er muligt, vi kunne have eksempleret lidt mere, og så har blevet mere i. ja. Men altså, det var en byrde. Men I har flere. Ja, Men det ligger i Roskilde. ja. Det er nok en... Kan vi... Nu skal vi lige prøve at snakke med ham, når Ja, jeg går ud igen. ja, Hvor der ligger derovre. ja. Men I snakker om et album. Ja, Ligger det også derovre? ja. Det er nok kun det hele sendt derovre. Hvem har mødt det kommet øver? Det ved jeg ikke. Ja, det er jo de her gamle noget med de spager. Ja. Og Jeg er rigtig gammel album. Gamle, altså... Jamen det var meget hos Blik i år. Nå, Hun har det i skrabbog. nå. Ja, det er muligt. Det Ja. tager han. Det kan hun hurtigt, det er. Ja. Ja. Men har vi en sådan de gamle fotografier, de begyndte med at lave det, det var Knudsen, som de holdt. Og det måtte vi en del af i dag. Ja. Det var vi. Det var De vi. lignede faktisk disse ting, der som det var for mange år siden. Ja. De holdt jo ualmindeligt godt. Ja. Så Men, nu kan du lægge den med, så det er et skrubtus. Men, Må du sige sådan, ja. vi kunne godt have, altså, Ja, skal man også have været Olsen med. vi begynder her fra venstre, det er Christian Sørensen, Ja, og så kommer, Hilmar Jensen. ja, Han er jo i Amerika. Ja. Jørgen Krovsgaard. ja, Charles Pedersen. Ja. Og det er en af Christensen. Ja. Det er ham, der gamle mor, der går over Christensen. Ja, han- vel, hans søn, Ja, og så kommer LP Sørensens Thomas. Thomas, der nu er
Ja, dyrlæge i Sindal. Dyrlæge i Sindal, ja. Svend Åge Bak. Svend Åge Bak. Ja. Ja. Det var bagerste række fra venstre. Så tager vi anden bagerste række fra venstre. Ja. Så dem kan jeg ikke jo som Nej. dyrlæge på de her først. Du så det var med tingene Sørensens datter. Ja. Men de er sådan nogle, de kan... Nej. Det er jo Vejbys. Det er nummer 4 fra venstre. Det er en af Vejbys. Ja, det er lige Alstrup. Inde i Alstrup, ja. Ja. Og nummer 3 fra venstre, det er Maren Vestergaard. Maren Vestergaard. Død. Så kommer I fra Jansen, det er Snegemajses. Hun er en damefrisør i Sundby. I Sundby, ja vel. Snegemarius' Ja. datter. Ja. Og det er en Gærløv. Det er en Gærløv. Anne Gerløv. Ja. Nej, så er jo det hele det. Nå. De står ved siden af hinanden, ja. Yderst til højre. De bor lige på fællesskab. Ja. Det er hans hovedens kone. Når det er en af døtrene ned fra Fællesbak. Ja. Marinus Jørgensen. Marinus Kjælsen. Marinus Kjeldsen. Ja. Vel. Så kommer vi til tredje række Det fra... er Anna Gade, det er fra en hovedens kone i Østrup. Ja, virkelig. Ja. Anna Gade. Det var Smed Hovensdatter i Søsholm. Smed Hovensdatter i Søndersagt. Det var Johanna Hård fra Langbak. Ja. Det er Møllerens Emmy, det var Møllen heroppe. Møllerens Emmy. Ja, det var, altså, der gang Møllen blev flyttet ind i Ja. Møller Brøsløv. Ja, Der vel. flyttede han jo med. Jaha. Det er hans pige. Mhm. Så kommer pastor Møller, Ja. Søren Jacobsen. Søren Jacobsen. Ja, de Det er på Brygård. Ja, vel. Ja, Jeg så tror, at Søren er død. Nå. Han er ude med Helge. det er jeg også. Jeg tror nok, Søren er død. Jo. Det er jeg også. Det er en valse, han der. En valgsted. Ja, det går jo lige i foropsiden. Det er som lyster her i borgen nu. Nå. Og så forreste række. Ja, det er Fra venstre. Kren Holmes Erling, som vi siger. Kren Holmens. Ja, Holm. Ham med Christian Holm, der bor Jo. her. Erling. Jeg har ikke Erling. Jo. Jensen. Ja. Og så kommer Lars Olsen. Lars Marinus Olsen. Men Lars Olsen oppe i Ja, han der ved plantør. Ja, det. Ja, det er Lars Olsen. Ja, vel. Ja, det kan jeg også Han er sige. ikke jo i St. John. Nej, han hedder Lars Olsen. Det er ham der. Ja. Der bor lige på Rejbæk. Ja. Og ham der tjæve. Ja. Det er en bror til i Krogsrud. Ja. Heine Jonsrup. Jo. Heine Ingemann. Det er Jørgen Jensens i Torp. Heine. Ejner Jensen. Ja. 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 Jørgen Jensens søn. Jeg bor til Jørgen og Maren. Altså Jørgen bor her. Det er svært træne, vi har ikke ud og på armen. Ja. Og fik 33 til 50 øre om dagen. Jo, det. Ja. Ja. Og træne hun og ved at kunne blive født. Nå. Og hun er spej og Nå. kåre, du ved, Ja. med lave bedrilling. Nå. Ja. Det var hun og vil så at kunne sige. Ja. Aha. Han var op i mange år, der i en del år ved Ingers far deroppe på Bakkengård. Vel. Ja, Ja. og han kom til en frie. Nå. Om morgenen. Ja. Var det hele året rundt kl. 4? Ja, det var også om weekend. Han kom også til om weekend. Nå. Hvornår gik jeg så hjem? Ja, det var ikke før han var af. Nej. Det var en lang arbejdsdag. Ja, men de har en datter. Trine og ham. Nå. Hun hedder Anna. Jo. Og vi har en ejendom. De første år ude og Jysk. Ja. Ude i på Kåre Mark der i vesten for Bandrup. Ja. Og der solgte vi til Axel og Anna. Jo. Og så flyttede vi op til Ting. Ja. Nå, ja, det var lige ud med at Ja. snakke. Ja. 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 Hvad det ting har i går? Ja. Ja.
Og så må vi, det er der ikke kom. Ja. Ja. Nu vil jeg lige finde det billede af. Og så se, om det er rigtigt. Ja, det er Anna. Ja, der ser til højre der. Ja. Og det er Trine. Det er Trine. Og det er Svag. Det er Svag, ja. Kan vi, hvis nu holder os sådan, er sådan bedre? Hvad? Hvis nu vi holder os sådan, er så Ja, bedre? så er det altså tydeligt for mig. Ja. Ja. Og så siden han blev for gammel næsten til at være deroppe på baggården. Ja. Så kan man, det er jo ikke noget, der var hjertet helt bare døgn her. Jo. Jo. Så kan man det være ved ham. Nå. Og han til tør til Køb. ham til han I, til hans baggeri. ja vel? Ja. Aha. Nå. Det er det. Hvor? Det er noget så vellignende der. Nå. Ja. Det her, det er jo et billede, et bitte billede, vi har fået af Astrid. Og altså Andres. Ja. Astrid Dun. Ja. Og det er jo så for størret op. Fordi vi også synes, det var et godt billede, det her. Og nu har vi dem. Når han kom til at køre tør, Svend. Ja, han kom til tør tilbage. Jo. Herude fra Mosen. Ja, ude Nå. på Mosen. Jo. Ja, det var inde på Vildmosen. Det var op fra Hellige deroppe. Nå. Ja. Javel. Oppe i Vrensted, eller? Nej, du er der vesten for Lundgårds Mark, eller Nå. det er noget, det er noget, I kan heldige. Det er Ja. noget tør. Jo. Aha. Det er jo altså mange, der har en tør skjult. Javel. Så det, Ja, ja. Det har vi også hjemme. Nå. Nå. Ja, Nå, det var i Hellig Mosen. ja. Kørte han bare tør? Han gravede med det? Nej, han gør, men Svend. jeg gør med barens. Baren har jo lidt leje inden dem også. Nå, er han det? Jeg har hæst. Er han det? Anna, Ja. Anna Dun, hun kører ud med brød. Nå, nå. Ja. Ja, det kan du jo afgøre. Ja, det kan jeg. Og min kone er næsten bedre. Nå, nå, ja. Men jeg kan tage med hen igen, billedet. Hvor kom de fra, Svag og Trine? Ja, se det tror jeg nok herovre fra Brøndstad. Var man fra Brøndstad? Jo. Og var født i Brøndstad. Jo. Hvad Trine var født, det tør jeg ikke sige. Nej. Men de har altså en datter. De har bare en dat. Ja. Og hun er blevet gift med en her, Axel. Nå. Og de købte vores ejendom, da vi solgte det over på Korp Mark. Jo. Ja. Og så døde Axel. Ja. Nej. Han blev tyret ihjel. Nå. Og en bil. Nå. Ja. Jo. Men det er, Det er altså svært. ja, hans dagløn, Ja, der var en sag. Der var jo 50 øre om dagen. det kom der kanskje aldrig. Og så kan du tænke dig, der godt de købte der en wine, Ja. der har han 6.000. Nå. Rundt væk. Nå. Anna, Jo. Ja. 6.000. ja, det er ikke så vel lidt. Nej, det var ikke. Nej. Nej, Nej. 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 Og hun var flittig træner også. Ja, Ja. Du kan huske, hun sagde ved... ja, hun sagde rock. Ja. Og så sagde hun jo sådan, hun lavede jo også, det er noget, vi kalder drilling. Ja.
Dem lavede han også. Ja. Nå. Og så spejl. Ja. Og der brugte han kårer også. Hun brugte karter, eller kårer. Ja, karter, ja. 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 Mhm. Det kan vi jo kåre. Ja. Ja. Men det var så svært, Trine. Nu skal der... Det er bare hos herinde. Er det en Jo. hvad? Jo, det er. Ja. Kan du sige, hvad den her det er? Er det noget orange? Ja. Her har vi bag. Det er jo en post. Ja. Hvad med den post? Ja, det Det er en krog. det det ved jeg, det ved jeg ikke, men Det her hus, ja. det bygger en post. Ja, det. Ja. Nå. Og han flyttede til Ingstrup. Nå. Han er vist Christian. Jo. Ja. Og det var nok over 1900. Det i Roskilde.